igen. Kyllinghjerne, er det sådan? Kyllinghjerne, mand. Jo, jeg har fået 2 sådan Jeg spiser ikke kylling. Fængsler kylling. Fængsler kylling. Fængsler hvad? Jamen, selv bliver det jo. Tykkebånd er sådan, mand. Mærkelige mennesker. Aldrig jeg skal komme. Ja, okay. Kyllinghjerner. Han prøvede at være så på, hvad Hvem tror de, mand? Idioter er en idioter, mand. Det er mærkeligt, mand. Nej, det er bare vi bliver homoseksuelle, mand. Kan du tolke det? Sig til lands. Tingene, nej tak til det der, mand. Hun sidder bare og snakker til kameraet, altså hvor er det fedt. Sig til fucken, mand. Sig til fucken, Nej, hvor er det godt det her. Ja, homoseksuelle og lesbiske i kirken, nej